Kærgården Auto AS er din autoriserede forhandler af Nissan, Ford og Chevrolet. Udover salg yder vi selvfølgelig også service og reparation på de pågældende mærker, uanset om du har købt din bil her eller et andet sted. Finder du den rette bil i et af vores to showrooms, hjælper vi dig med glæde med finansieringen og sammensætter et lån på yderst fordelagtige vilkår. Har du imidlertid ikke råd til at købe, behøver du dog ikke at køre hjem uden drømmebilen. Vi tilbyder nemlig også privat- og erhvervsleasing. Kom ind og besøg os og find din drømmebil. Vi ligger på Lokusvej 4 i Hillerød og på Koksvej 40 i Frederikssund.